Afleveringsopgave af 3. april 2014. Opgave 3, del 2. Vi er kommet til det samlede cashflow, som vi har fået beregnet. Og nu skal vi jo finde ud af, hvad er vores K0. En investering er lønsom, hvis K0 er større end 0. Og det beregner vi ved, at vi tilbage diskonterer de fremtidige betalinger til år 0, og det her tilfælde 2013. Det vil sige, at mit første år, det er de 2,5 millioner, der skal til har tilbage diskonteret til år 0. Det vil sige, at jeg tilbage diskonterer ved at gange de 5,5 millioner med 1 plus 0,1 opløftet i minus første. Og det giver et beløb på 5 millioner. Det er jo ikke overraskende, fordi 5 millioner, 10% af 5 millioner, det er lige en halve million. Og det samme gør jeg for de næste år, det vil sige år 2015, der bliver de 8,4 millioner tilbage diskonteret, altså ganget med 1 plus 0,1 opløftet i minus anden. Det er minus t herude. Her har jeg indført t som 1, 2, 3, altså år 1, 2, 3. Det skal jeg lige have gjort. Og endelig i år 2016, der tilbage diskonterer jeg de 25.100.000 ved at gange med 1 plus 0,1 opløftet i minus 3. Det giver 18.858.001 kroner. Og så skal jeg finde K0. Det er ved at lægge tallene tilbage diskonteret sammen, det vil sige minus 18 millioner plus 5 millioner plus 6,9 millioner plus 18,8 millioner. Alt i alt giver det 12.800.000, og det vil sige, at den her investering er lønsom. Så kunne jeg sådan set stoppe her, men jeg har valgt også at lige kontrollere, om det nu kan passe, ved at bruge nutidsværdismetoden. Og det vil sige, at jeg bruger nutidsværdien som funktionsargument her, hvor jeg får så rente. Man spørger efter renten, og det er min kalkulationsrente her i C4, det er 0,1. Og så tager jeg værdierne, som skal tilbage diskonteres. Det er de 5,5 millioner, det er 8,4 og 25,1 millioner. Disse bliver tilbage diskonteret med renten 10%. Og fra dem, der trækker jeg min oprindelige investering på de 18 millioner. Og det giver så 12,8, det vil sige, det giver det samme resultat.